Sådan der. Hvad tror I der er inde i jeres pakke? Jeg tror måske en lille Lego-park. En lille Lego-pakke? Ja, Hvad med dig, Erik? Hvad har du på fornemmelsen der? Jeg tror, det er... jeg tror, det er... Måske en lille kalender, ja. Okay. Det er nogle gode bud. Er I klar til at få jeres gaver? Ja. Er I spændte? Jeg glæder mig. Okay. Erik. Den er til dig, den der. Og Erik, der er også en til dig her. Må du gerne så nu åbne den? Så nu må jeg gerne åbne her. Hov. Ja, de kan godt være lidt svære for. Hov, nu er det klar. Ja. Du har Erik. Det er der. Hvad har du fået, Erik? Mad. Erik, du har fået resten af blomkål. Er det en god gave? Ja. Dejligt, hva'? Lad os lige se, hvad har Michael han har fået. Ej, hvad er det? Og du har fået noget skocreme til at pusse sko med. Wow. Tak for. Velbekomme, skatter. Jeg synes ikke helt min gave er god. Kan du ikke lide den? Nej. Han fik bare sådan en blomkålskrav. Sådan en gammel blomkål. Hvad med din, Akkel? Kan du bruge den? Ja. Det er til skoene. Ja, det er den til skoene, ja. Og ja, vi kan jo lave noget suppe måske ud af din gave. Kan du det, ja? Hvor er I søde, drenge. Far, min gave. Kan jeg lige vinke til kameraet og sige rigtig god jul? Rigtig god jul.